Er klar? Ja. Okay. Vi skal lave beviset for distformlen. Distformlen handler om afstanden mellem et punkt og en linje. Og den ser sådan her ud, distformel. Så distancen mellem punkt og linje, kan man bruge den her formel til at finde distancen mellem de to. Og til at starte med, skal vi se, hvordan det ser ud. Så du har i et normalt koordinatsystem, så har du for eksempel en linje, kalder vi L, og vi har et punkt herover. Vi skal finde distancen mellem det her, og det kan vi ved at bruge en normalvektor. Normalvektor er så n-vektor a, b. Og vi bruger så en normalvektor til at finde distancen mellem linje, som bliver skrevet sådan der, og punktet 0. Og vi skal så lave en projektion, og det kan vi gøre på hvilket som helst punkt på den her linje. Og hvis vi tager et tilfældigt punkt her, så kalder vi det for punkt 1. Og vi skal så lave en projektion herfra. Og vi kan så gøre det med hvilket som helst andet distance, som også er herover. Så her så har vi projektionen af P1 til P0. Det kan jeg sige som projektionen til normalvektoren. Og det kan vi så skrive op ved, at det her, det er jo vores distance. Så det hedder dist. Så i forhold til n. Og det kan vi skrive så ved, at dist er punktet og linjen. Det kan vi skrive op ved sådan her, som først længden af P1 til P0 over n. Og så har vi en huskeregel, som vi kan skrive op her. Det viser, at hvis vi har en der er noget derover, en A-vektor, der over en B-vektor, så er det lige med den numeriske værdi af A gange B-vektoren divideret med længden af B-vektoren. Der kunne godt være noget rent forkert der, men... Okay. Så for at vi fjerner det der, og så det længden af A gange B-vektor divideret med længden af B-vektoren. Det vil så sige, at vi kan gøre det samme med distformlen. Så den bliver så til dist af distancen af P til L er lige med længden af P1 over til P0 og N er lige med det divideret med N-vektoren. Og for at finde ud af, hvad det her er, projektionen af P1 til P0, så tager vi startkoordinater her, og minus det med slutkoordinatet der. Så det ser sådan ud. Så P1, P0, vektoren der, er lige med x0 over y0 minus x1 over y1. Og det kan vi så skrive ind på den her formel, at distancen mellem punktet og linje L bliver så til, jeg har brugt lidt for meget plads her, men det bliver så til lige med hernede.
Og vi er i gang. Som Nicolas har forklaret, så har vi altså længden af P0 pi projekteret hen på normalvektoren. Og det er så P0 pi gange normalvektoren, som så bliver divideret med længden af normalvektoren, ikke? Øj. Hvis vi... er det rigtigt, det der? Ja. Ja. Okay, godt nok. Hvis vi så skriver koordinaterne ind her, så får vi noget, der ser sådan her ud. Vi får x1 minus x0. Du vil sige, det er lige med dist. Hvad? Det er lige med dist. Ganget med normalvektoren, så sådan her ud. AB, som stadig er divideret med længden af normalvektoren. Sådan her. Så altså, vi har så har vi den numeriske værdi, tror jeg, som vi så ganger med normalvektoren, så vi får den numeriske værdi af skalarproduktet divideret med længden. Hvis vi så skriver det op, skal jeg bruge mit hæfte. Pause. Go. Hvis vi så skriver det op, så kan vi skrive det sådan her. x0 ganget med a plus y1 minus y0 ganget med b. Numerisk værdi af det. Og det dividerer vi stadigvæk. Det skal stadig være en numerisk værdi af den øverste. Hvad? Numerisk værdi af den øverste. Ja. Bare lav de 2 streger. Hvad mener du? Og så tager vi så a plus b, fordi vi skal stadig have længden af det, ikke? Mhm. Det er alt sammen fint. Det bliver så til... Men det her, der står her, det er sådan, som der står her, og der står her. Så Dem kan du strege ud. de her to, de giver jo C. Det betyder, at vi kan strege dem ud. Og så ender der med at stå x1 plus b y plus c divideret det med længden af normalvektoren. Og så er den isoleret. Vi skal lige tage den normaliske værdi af det. Og så, ja, præcis. Godt. Bum. Okay, er du i gang? Okay. Nu har vi lige lavet beviser herover, og nu vil jeg gerne lave et eksempel på, hvordan vi kan gøre det. Så vi vil gerne finde distancen mellem punktet 2,5 og linjen 3x minus 4y plus 1 er lige med 0. Så vi har distancen af punktet og linjen, og det vil så give den numeriske værdi af a gange x, så 3 gange 2, plus b gange y, det er 4, altså minus 4 gange 5, plus 1, og så slut med numerisk værdi. Og kvadratroden er a i anden, plus b i anden, der har vi her. Og vi har a af 3, så vi har 3 i anden, plus minus 4 i anden. Og det kan vi så regne ud, at det her det bliver så til den numeriske værdi af 6 plus 6 minus 20 plus 1. Og det her det giver så 9, og det her det giver 16, så det bliver
til, eller rigtig 16, fordi minus 4 gange minus 4, det giver 16. Så vi får kvadratroden af 25. Og regner vi videre på det, så kan vi sige, at det her det bliver den 6 minus 20 plus 1, det giver 13 minus 13. At den numeriske værdi er den, og det her det giver 5. Og fordi den numeriske værdi, så bliver det til 13 over 5. Og 13 over 5, det kan vi skrive som 2,6. Og det vil så sige, at distancen mellem punktet og linjen, at de her to, er 2,6.